Jo, ikke han er kommet galt af sted eller noget. Jo, det her, skal du følge med på den typeri, det der? Ja, det er, han er god til at komme galt af sted, det her Anton, ja. Han har faktisk aldrig været på ferie, uden han er kommet galt af sted. Nej, det var for hans skyld, de også en rejseforsikring. Jo, sådan jo, ja. Han har tit været på sygehuset, det har han. Ja, han har endda udført et knivstikkeri på sig selv. Jo, ja. Ja, og så har han lidt astma også, kan jeg se. Ja, det kan jeg godt give, du skulle se, om han kigger her ved siden af mig jo. Ja. Aha, jeg med pæne tænder, det har han. Ja. Jo, så går han på jagt også jo. Ja. Ja, nej, jeg ved, han har nok ikke, har du været på bukjagt, eller har du haft travlt med at gå klar til i dag jo? Begge dele. Ja. Jo, du kan nok høre på stemmen, at han har været på bukjagt. Ja. Jo, sådan ja. Ja, nu vil han jo til sådan at ryge alt det, han skyer og sådan. Ja. Jo, det har jeg snakket noget om, ja. Ja, der er nogen, der er bange for, at så overlever han nok, ikke? Nej, han ryger jo for kammeraterne også. Ja, nej, ikke tobak til, sådan han ryger kører og sådan noget jo. Ja. Nej, han ryger kørt, du ikke, og sådan, jeg vil skyde en buk og sådan noget, du ikke, og så ryger han bukken og sådan. Hvad mener du med, den er svær på evigt? Nej, det er sådan, at når han ryger det, så kan de ikke bagefter. Ja, så holder det meget længere, og sådan røg dyrryk og sådan. Jo. Ja, jeg ved godt, man dør af at ryge, men det er sådan. Sådan er det ikke, når man ryger dyr, det holder meget længere, så jo. Jeg ved godt, det er farligt at ryge, men det er jo ikke sådan, han gør det jo. Nej, han putter det ind i en tønde, og så tænder han ild i det. Nej, ikke i køb, det gør han ikke sådan andet noget. Hvad er det, du tænder ild i? Ja, og han må endelig ikke grine, når han gør det, for så går det ud igen. Jo, det kan jeg se på tårer, de skyller det i kænden på. Ja. Alle vandet, de kommer ud for ham, ja. Ja, det er derfor, han er gået ud oveni, jo. Ja, det har jeg sådan jo. Jo, han synes ikke, vendelboerne, de er så nemme, det synes han ikke, så det kunne være godt for ham at komme med i vores latterklub. Det kunne det sådan jo. Ja, så for ikke at komme sådan for mig på nakken af dem rundt omkring der, så har han fået sin egen hobby nu, det har han sådan jo. Ja, han dyrker radiser og persille og sådan noget. Jo, det har han til over en have og sådan noget nu, det vil han, det jo. Ja, men det får du ikke, at han kommer på efterløn og sådan noget, så tjener han jo så meget mere jo. Så jeg kan nok have fået et par ekstra radiser ind imellem. Jo, kan du følge med på den typeri? Ja, det har jeg skrevet der. Han var jo på slagteriet der jo. Ja, nu har han gået på efterløn, og så siger han, at han er nødt til at gå efter tilbuden. Ja, men han har alligevel 3 gange så meget med hjem, som man plejer, ikke? Nej, de bor i Jørgen, de gør de der jo. Ja, de gør de sådan, ja. Jo, så må han motionerer og sådan, det jeg har fundet en ny rute op og sådan, ja. Ja, det var en skihopbak. Jo, og der kom han op til skade. Ja, han troede, det var en koldistig, det var det ikke. Ja, det er overfra. Det er fandme det overfra. Han tror, det er dig, der har skihopbakken. Nej, det er sådan, ja. Jo, det er det, ja. Ja, så kom han jo hjem, det er skrevet her jo, ja. Ja, en Grete, hun tager bare til ham, skal du ikke ind og have bag? Nej. Og så noget som teknik og sådan noget, det kan han heller ikke. Nej, det kan han ikke. Han har Jesus hotline. Ja,
Jo, det vil sådan, ja. Nu har vi hørt lidt om ham der, ja. Ja. Så håber jeg, når han kommer ned og bliver medlem ned der, så har han nok fået sit bagehus også, jo. Ja, han vil så gerne have et bagehus, det vil han sådan. Jeg har stået på ventlisten i 10 år. Ja, han vil have et bagehus oppe. Er det ikke oppe i stranden i Løben og sådan noget? Ja, jeg får tænkt de 10 år, har han gået rundt deroppe med røven bare, ellers han kunne se sig. Ja, så det er der, man gerne vil have et bagehus, det er det sådan. Ja. Jo. Ja, men jeg vil også regne igen, at de skal også lige og sådan. Nej, jeg ved om de skal på ferie, sådan, det kan jeg høre. Ja, det er nogen spørger, om de skal på ferie også, sådan noget der. Nå, det skal de sådan, ja, han skal ned, som de skal igen, jo. Hvad siger du? Ja, men jeg har hørt Svend og Anna, de har været et sted der, ja. Ja, de var i Jerusalem-tur der, det hørte jeg godt, de var rundt og kigge på nogle kirker og lå dernede, og lige pludselig, så faldt Anna om, jo. Ja, det har jeg hørt, det fortalte Svend der, ja. Ja, hun var bare helt færdig, det var havn ikke, det skulle til Begemann, det var han det. Ja, så spurgte han efter, hvad han skulle gøre, så sagde Begemann, ja, det koster 50.000, hvis han går hende med hjem. Ja, så sagde han så, det vidste han ikke, men han kunne få en begravelse, det kostede kun 2500 plus lidt til blomster, sådan. Ja, sagde Svend, det løb godt nok billigt, men han har gerne lov at tænke lidt over det. Ja, sagde Begemann, du får til i morgen, for der er meget varmt hernede i tanken. Ja, så kom han igen næste dag, og så sagde han, han jo godt have hende med hjem, så sagde Begemann, ja, det koster jo 50.000, ja, det vidste han godt, ja. Du kan jo få en begravelse ned på 2500 plus lidt til blomster, så det var godt nok billigt, det, ja, så siger han så Begemann, og så er det hellige jord, ja. Ja, sagde Svend, det lyder godt nok tiltagende. Ja, men han har gået og tænkt lidt over det, og han vidste ikke rigtig, fordi han har hørt for mange år siden, hvor det ene døde, så gik der 3 dage, så genopstod han. Det ville han ikke ret gerne, hun gjorde. Ja, men jeg Anders, så kan du hilse Kage? Ja, Kage, du ved ham, du er gift med, jo. Nå, hvad laver han i dag så? Nå, han bliver der selv. Nå, jeg er ikke rigtig med, for du står jo og snakker med mig. Nå, nabokonen er over. Nå, ja, men hvad er det til sidst sjovt, jo? Ja, men jeg skal hilse og sige tillykke. Ja, han siger her, ja. Jo, hun har gjort ham klar, det har hun sådan. Ja, det er, hvis han går hen og bliver træt, han har pyjamasen på. Ja, sådan så. Jamen det er godt, ja, han er igen sådan. Sådan der, nu skal du bare se her, nu kommer der et givekort til dig her. Jeg skal bare lige have din adresse og sådan. Det får jeg sgu ikke. Det tager jeg simpelthen ikke. Ja, det tager du ikke. Nå, jamen, jeg tænkte på, har du ikke været ude og fyre bukken og sådan noget? Delvis, jo. Nå, delvis. Hvordan kan man så skyde, så stoppe kuglen på halvvejen? Det er ikke altid, man finder dem bag. Nej, det er selvfølgelig ikke, det kan man jo også godt se. Men nu skal vi se, vi plejer ikke at fejre lidt nu, når vi har fået et nyt medlem. Det gør vi også her. Så du skal også have knalden, ligesom bukken den får en gang imellem. Sådan så. Og du skal endda have et mere her, sådan. Fordi der er nogle gange i det der, sådan. Og så, Anna, det var hende, der var i telefonen, det er mig, der hedder Francine. Ja. Har han også svært ved at huske sit navn nu? Jeg ved ikke nu, hvor han er kommet op i den alder der, så kan det jo godt være, han kommer hjem der, og efter sådan en bukjagt, du vil godt smide sig ind på sofaen der, og du har lyst til lidt andet og sådan jo. Ja, jeg kan godt tænke, du ved godt, hvad jeg mener. Ja, derfor så har jeg opfundet noget, det her underbukser med tilkaldevagt. Ja, men det kan godt være, at der sidder nogle damer her, der har en mand, der er lige stand, så derfor så er jeg oppe 39,95 per par der, så når han kommer hjem og smiler sig på sofaen, så går der bare ind og rykker op i stolen og ringer med sokkeren. Så kan jeg godt lide det, så kommer han ind med det samme. Ja, nu skal jeg tage med at sige nu, det er bare at sige tillykke med det der. Nu kan man godt gøre en lille smule nervøs, fordi når han sådan rejser sig op og giver en knus, og der i virkeligheden er jeg jo ikke en der. Og der
dig og mig har næsten den samme frisyr også. Det er jo i hvert fald sådan frisør. Og så tænkte jeg lige, da du rejste op og ville give mig en knuse der, så tænkte jeg må hellere afsløre det. Ja, for det er samtidig, at nogen lige går hjem, eller sådan, du sagde også at kigge sådan før, ikke også? Og så i stedet for, at han går hjem med nogle drømme, så kan jeg jo lige så lige vise, at jeg er med. Og nu har du jo Anne-Grethe, og jeg går ud fra, at I er gift med hinanden og sådan noget. Ja, og det kan jo godt være, at han... Jamen faktisk er mand og kvinder, de bliver jo gift med hinanden. Men sådan er det ikke mere. Nu kan to kvinder også blive gift med hinanden, og vi to mænd, og det kunne godt være, at han sad og tænkte det. Og så har jeg tænkt på mig over det der, jeg kan godt forestille mig sådan, nu ved jeg ikke, om I har haft sølvbryllup eller sådan noget, ikke? Så skal man jo have en æresbrud. Så har jeg tænkt på, hvis nu to mænd, de bliver gift med hinanden, skal æresbruden så stå ved bagdøren? Jeg er også selv her. Ja, jeg har så bare ikke... Ja, jeg har... Nej, jeg har ikke... Nej, det har jeg ikke. Ikke fladbog. Kom med. Og det har jeg aldrig gjort. Jeg plejer at sætte en snaps ud på enden med fladbog. Så går de ud for at drikke, så fjerner jeg gas. Men hvis du skynder ikke, begynder at synge den her, vi går aldrig hjem. Det er godt.